Hej, det er Josse, og jeg vil vise dig, hvordan man laver en stige, eller ladders, som det hedder i Counter-Strike. Først så går du op i File og trykker New. Eller, det behøver du ikke, medmindre du er i gang med at lave en bane. Så går du op i Map, og det har du sikkert også gjort. Go to, så den her den kommer frem. Og så herover. Jeg laver det lige hurtigt, så vi kan komme i gang med det samme. Bare sådan der. Godt. Og det er bare en simpel platform. Så laver vi lige... Ja, godt. Så kan vi lave en platform nu. Eller en stige. Ja. Først så går vi i Block Tool, og så Browse. Så søger du ladder. Og vælger det skin du gerne vil have. Nu tager jeg bare normal. Så gør jeg sådan her. Og sådan her. Nu kan du se, at der er ladder hele vejen op. Men vi er ikke færdige endnu. Så går du ind i Browse igen. Og den er stadig under ladder. Så scroller du helt ned. Og tager den, hvor der står ladder op i hjørnet ved. Og ved den, der laver du så en uden på dit ladder. Eller uden på dit skin. Sådan. Og det var, så ser det så sådan her ud. Men dit skin er stadig bagved. Det var en hurtig tutorial på, hvordan du laver en stige.